Goddag alle sammen. Jamen, her har vi Ollie Wallace. Det er Danmarks svar på Charlie Parker. Foruden det, så spiller han blandt andet med Andreas Odbjerg, han spiller med Marie Kay og mange andre. Han har også sine egne orkestre, som han render rundt og fyrer den af med. Det vi er gang i her, det er jo ligesom alle de andre Eastman-instrumenter, så har vi bedt Ollie om lige at prøve den her, se hvad han synes. Kan du ikke lige slå en trille? Jo. Han er slet ikke til at stoppe. Det er helt vildt. Jeg synes, det er et fantastisk instrument. Altså virkelig. Den er egal fra bunden til toppen. Mekanikken er meget solid. Intonationen er fantastisk. Ja. Også fra bunden til toppen. Ja, nem at blæse på måske også. Ekstremt nem. Altså, Ja, jeg har nærmest aldrig prøvet noget nemmere. Tak skal du have, Ollie. Perfekt. Så kan vi lære det alle sammen. Ånden fra 96. 1796.